Hvis man er PlayStation Plus medlem, så er der kommet en ny Celebration Pack, og den indeholder tre forskellige items, en glider, en control og en emote. Lad os prøve en gang at kigge på, hvordan det ser ud. Vi har den her glider her, den larmer lidt, det er ikke lige mig. Lad os høre den. Ja, den er meget fed, det er bare lidt sådan, den larmer. Men det er en fed en her til det her sæt. Så er der denne her control med. Den er ikke sådan, der er ikke noget specielt ved den, synes jeg faktisk. Den ligner og minder meget om noget af det, vi har i forvejen, men den er gratis. Så har vi den her fede emote. Jeg er helt vild med den. Jeg elsker simpelthen, at hun leger på denne her, den her hænkerode. Jeg elsker sådan nogle hænkesten der. Det er simpelthen tre items, man får med i denne her sæson. Og i sidste sæson, der fik man noget andet i denne her PlayStation Plus Celebration Pack. Lad os prøve en gang at se på, hvad vi har fået indtil videre. I sidste sæson, der fik man det her skin, hvis man var PlayStation Plus medlem. Fixer. Et meget fedt skin, synes jeg. Og så har man jo, som da man fik ham, fik man denne her backbling også. Hvilket er en totalt fed backbling. Det er sådan, at når man skyder nogen, så kan man se der, hvor der står 0-0 lige nu. Der kommer så til at stå, hvor mange kills man har. Og sådan noget elsker jeg, specielt hvis man har mange kills. Så det er, synes jeg i hvert fald, en rigtig, rigtig fed backbling. Så er det sådan, at man kan se hans pickaxe, de er derude i siden. Så hvis man både har den her backbling på og bruger hans pickaxe, så vil han simpelthen tage sin pickaxe ned op fra denne her backbling. Og lad os lige på en gang høre, hvordan de her pickaxe den lyder. Det er en ordentlig metallisk hul lyd. Jeg er faktisk ret vild med den. Det er en meget fed, fed pickaxe. Så den her glider, som vi jo har fået i dag. Den larmer lidt, det er ikke lige mig, men hvis man kigger lige der fremme, hvor der står 0,40, så tror jeg faktisk sådan en, der måler, hvor langt op man er i luften, og når man så dykker ned, så vil den simpelthen tælle nedad. Jeg tror næsten, at det er det, der er meningen med den. Så den her control, den synes jeg faktisk er lidt federe her, end den lige var, da jeg fik den her. Man kan se den lidt bedre, synes jeg. Den er faktisk rigtig fed. Den passer rigtig godt til ham, og det er sådan set den samme control, der også er på denne her glider. Så fik man den her dans. Elsker den. Elsker at hinke. Det gjorde man meget som barn. Det er rigtig sundt faktisk for kroppen og hjernen at hoppe. Fed en. Sidste gang så fik vi også den her emoticon. Det er i sidste sæson. Jeg bruger det ikke så meget, men den fulgte jo ligesom med. I sidste sæson fik man også det her rap. Et meget fedt rap. Jeg elsker her, at når der er noget, der kører nedad, og det hele sådan, der er noget, der bevæger sig på det, det kan jeg rigtig godt lide. Så det er simpelthen et rap, der kom med det her PlayStation Plus i sidste sæson. Jeg har ikke brugt det så meget, men jeg har faktisk rigtig, rigtig godt lide det. Og det passer super godt til ham nu her, når man har fået faktisk en hel pakke med alt. Jeg mener også, der var et banner med, men jeg kan desværre ikke finde det, fordi at jeg har simpelthen så mange inde i min logger, at jeg fuldstændig opgav at finde det. Men ellers, hvis I er plusmedlem, så lægger det her ventetider inde på PlayStation. Og så skriv gerne i kommentarfeltet, hvad I synes om det. Ha' det dejligt. Vi ses. Hej.